og velkommen til min 7. tutorial. I dag vil jeg vise jer, hvordan I recorder eller optager jeres skrivebord med Fraps. Jeg har givet jer et link her i description, så I kan downloade Fraps fuld version, hvis I ikke har Fraps. Men ellers så åbner jeg bare Fraps, og så ude på startsiden under General, der er der 5 forskellige ting, I kan slå til. Det jeg har slået til for at få det her til at virke, det er Monitor Aerial Desktop. Lige så snart du slår den til, så er det, at du kan recorde dit skrivebord. Så kan I lige se min settings imellem, at under FPS, så har jeg trykket Hide og Overlay. Ellers så vil der komme sådan en, som I kan se her nu, sådan nogle tal, som siger, hvor mange FPS du recorder med. Og det synes jeg er lidt irriterende. Herover der synes jeg ikke, du skal vælge noget. Og under Movies, der har jeg valgt Video Capture Hotkey til F9. Og Settings, det er 30 fps og Full Size. Og så recorder jeg kun min mikrofon, ikke min Windows 7 Sounds. Ja, og så har jeg ikke slået hide eller gem mus, fordi så vil du ikke kunne se min mus i videoen. Og screenshots, der er egentlig ikke noget. Så det var egentlig, hvordan du recorder dit skrivebord med Fraps. Vi ses snart.